Modul 1. Årstiden. Jeg vil nu forklare årstiderne på jorden. Jorden drejer rundt om solen, og jorden har en hældning i forhold til solen på 23 grader, som står hernede. Hvis for eksempel den nordlige halvkugle hælder væk fra solen, vil det i denne situation være vinter. Og hvis jorden så modsat hælder væk fra solen, eller mod solen, vil det i dette tilfælde være sommer. Vi skal kigge på vinklen, solens vinkel hernede, som er sollysets vinkel, og den rammer så på jorden. Hvis vi nu kigger på, hvis vi nu siger, at det her er Danmark, så er der en mere stejl vinkel om sommeren, end der er, hvis vi nu for eksempel har vinter. Er den mere sådan, vil den være mere flat vinkel. Og det sker, da sollyset bliver spredt ud over en større areal, og derfor bliver temperaturen lavere. Kan du se, den går længere end lavere. Og om sommeren, hvis den rammer solen direkte, vil temperaturen være højere, hvilket vil give mere varme. Og det er på grund af, at jo mere energi der er per jo større er arealet. Og i Danmark er dagene kortere om vinteren, for eksempel her, så bliver det hurtigt mørkt, end om sommeren. Og grunden til det er fordi, at jordens rotationsakse, den hælder, og om sommeren hælder den nordlige halvkugle, hvor for eksempel nu Danmark ligger, ind mod solen, og derfor bliver dagene længere, og om vinteren hælder den nordlige halvkugle væk fra solen, og dagene bliver kortere. Hvis jeg nu vælger Venus, som har vi hernede, og den hælder meget lidt i forhold til planetens bevægelse omkring solen, og det gør det, fordi at den har en hældning på 2 grader, og af den grund er der ikke nogen markant årstider på Venus. Og der er ikke nogen, og det er fordi, at dag og nat er lige lange, og derfor er begge dele årsagen til, at Venus ingen hældning har. Hvis vi nu vælger Uranus, og Uranus har en stor hældning, på 86, og derfor er dag er nat hele vinteren, og om sommeren er det dag hele dagen. Og det giver så meget stor udsving i årstiden, fordi solen nogle gange står lige på, og andre gange slet ikke står på.